får du to ude i ambulancen, Henrik. Vi er på vej ind i en kørsel 2 med en Henrik Jensen. Der dukker nye sygdomme op jævnligt. SARS tilbage i 2003, hvor man pludselig så smitte hurtigt udbredt over verden. Altså nok startende i Kina, og så lynhurtigt spredt til den vestlige del af verden af menneskelig trafik. Og der har så siden været også nogle alvorlige former for influenza, som pludselig viser sig at være farlige og kommer hurtigt hertil. Vi har et beredskab i Danmark for alvorlig smitsom sygdomme, fordi der over de sidste 10 år i hvert fald er dukket flere nye og til dels dødeligt forløbende sygdomme op, som vi ikke har kendt tidligere. Jeg ringer angående min mand. Han ser rigtig syg ud, og han er lige kommet hjem fra en rejse. Han har været i Kina. Han har været ude på landet, på gårdene. Han arbejder med høns. Gitte Kronborg, infektionsmedicinsk afdeling. Det er Helle fra AMK. Ja, hej. Jeg ringer for at melde en patient, der skal indlægges i højisolation. Når der bliver meldt en patient, hvor man mistænker sådan en alvorlig, meget smitsom sygdom, så bliver den vagthavende her i afdelingen, den vagthavende læge, kontaktet. Så måler vi lige at se, hvordan det ser ud. Sat morfin. Sat 98, puls 83, tryk 140 over 99. Skal vi ikke få den to ud i ambulancen, Henrik? Nu siger du til, hvis du får det værre eller noget. Så skal vi have gjort stuen fuldstændig klar til at modtage patienten. Og vi skal have etableret det undertryk, som der skal være inde på stuen, for at vi kan modtage patienten. Undertrykket på stuen kan vi først starte op eller etablere, når alle patienterne er ude fra den sektion, som vi skal til at bruge til højisolation. Når vi har fået dem ud, så låser vi af og sikrer, at alle dørene er låst. Der er klar ned på stuen, og så går vi rent praktisk ind og drejer på en nøgle, og så starter det undertryk, som vi skal modtage patienten i. Så se, Henrik, så skal jeg lægge sådan en plastikkateter i hånden på dig, ja. Så de kan give dig noget medicin inde på sygehuset, ikke? Der kommer lige et stik i hånden på dig her. Ja. Vi skal have det, der hedder en høj isolationsdragt på, og det vil i praksis sige, at vi har en dragt på, som dækker os over hele kroppen. Man øver hele scenariet igennem, og vi træner os i at samle dragten hurtigt, og bestemt også i at tage den af korrekt. Vi er på vej ind i en kørsel 2 med en Henrik Jensen. Og han ligger nu og har kvalme og utilpas og hoster en del. En læge og en sygeplejerske vil typisk tage imod patienten og være iklædt som personlige værnemidler. Og så arbejder man under de omstændigheder med patienten og har mulighed for overvågning, elektronisk måling af blodtryk og puls og temperatur måler man. Og man vil også kunne tage blodprøver og få taget et røntgenbillede. Og på den måde foregår tingene som en hver anden syg og dårlig patient, der kommer ind. Det er bare nogle rammer, hvor man skærmer omgivelserne og personalet for risiko for smitte. Det bliver lidt koldt oppe i hånden. Der er en hel liste af prøver, der skal tages. Vi skal være sikre på, at de også er blevet informeret om, hvad er det hele det her, det går ud på. Hvorfor ser vi ud, som vi gør? Hvorfor er stuen, som den er? Hvorfor har vi låst døren, som vi gør, når de kommer ind på stuen? Og hvordan kan de få fat på ost? Vi tager sådan en podning, kommer og giver dem en pind op fra dit svælg og sender den til undersøgelse for influenza og for andre virus. Okay, okay. Du åbner op så meget, du overhovedet kan. Lad os få dem afsted, og så røntgen ind. Ja. Det, der er altid vigtigt, når man har med patienter at gøre, det er uanset om de er i høj isolationsberedskab eller ej, det er jo at have en kontakt med dem og informere dem om, hvad alt det her handler om. Jeg har lige set dit røntgenbillede. Vi er lidt i tvivl om, om der ikke er en lille bit smule på det. Så vi er egentlig bestemt, at vi beholder dig her, sådan her isolation natten over, så vi har svar på din influenza-prøve. Når det så er i en høj risikosituation, hvor man er bekymret for, om patienten i sig selv er alvorligt syg og har en stor risiko for at dø, og oven i købet er der også en risiko for, at vedkommende patient måske har smittet sine allernærmeste børn, ægtefælle, med noget, som er rigtig alvorligt. Det er jo vigtigt at snakke om. Hej Henrik. Hej. Hvad det er, du fejler, det kan jeg egentlig ikke
fortælle. Jeg tror, det er en eller anden helt banal virus. Vi sagtens undvære ikke. Og du kan sådan set også tage hjem. Okay. Ja. Du skal ikke være bekymret for din familie eller noget. Okay. Nej, der var ikke noget.